Når vi skal regulere lysstyrken på vores lysdioder, skal vi bruge en Arduino Uno, hvor man kan benytte sig af en funktion, som hedder pulsbredde-modulering. Det er forkortet PWM. Når vi skal pulsbredde-modulere, så handler det om, at Arduinoen kender en tidsperiode, og så vælger man inden for den tidsperiode, hvor lang tid dioden skal være tændt. Det medvirker så, at det ser ud som om, at lysdioden lyser mindre, fordi at den er tændt et stykke tid, og så er den slukket. Og jo længere tid den er tændt i den her tidsperiode, jo skarpere ser den ud til at lyse. Arduinoen gør det, at den deler en periode ind i 255, og inden for de 255 vælger man, hvor lang tid den skal være tændt. Og det vi så vil lave her, det er, at man trykker på en knap, og så lægger den 75 oveni i det vi kalder LED level, og får den så til at lyse, og når den overskrider de her 255, så starter den på 0 igen, og dioden er slukket. Det vil jeg vise jer, hvordan man gør nu. Ved først at vise jer opstillingen på et fumlebræt, så hjælp med at skrive koden i Arduino Sketch, og herefter vil jeg så vise, hvordan det ser ud, når det virker. God fornøjelse. Til vores opstilling skal vi bruge et par ting. Vi starter med at bruge en rød lysdiode. Så skal vi bruge nogle modstande. Vi skal bruge en 470 ohms modstand til lysdioden og en 1 kilo ohm som pull down til kontakten. Så skal vi bruge en kontakt, som I kan se her. Og så skal vi selvfølgelig bruge nogle ledninger til at samle det med. Lidt forskellige. I forskellige farver. Så skal vi bruge en Arduino Uno, hvor man har den her pulsbredde modulering. Og vi skal bruge USB-kabel til Arduino og et fumlebræt til at samle det hele på. Vi starter med at sætte kontakten i fumlebrættet, og så sætter vi en modstand i for at som pull down, så vi ikke trækker for stor strøm igennem kontakten til Arduinoen. Så skal vi have en ledning i, som vi kan trække outputtet ud fra kontakten til Arduinoen. Vi vælger en indgang på Arduinoen og sætter den i. Så sætter vi en ledning fra kontakten til plus 5 volt i en af de her skinner, som vi har på fumlebrættet. Der kommer 5 volt i senere. Så sætter vi en lysdiode i med det korte ben i den skinne, hvor vi sætter ground til. Så sætter vi 470 ohms modstanden i på det lange ben, og så anoden på lysdioden. Og der sætter vi en ledning til, som vi sætter til Arduinoen. Og vi husker at vælge en, hvor der står PWM. Så sætter vi plus 5 volt til den skinne i fumlebrættet, som vi har valgt. Sådan der. Og bagefter sætter vi ground til den anden skinne, hvor vi har valgt at montere komponenterne til ground. Sådan der. Sådan. Ja, så er vi færdige med at samle det. Nu sætter vi USB-kablet til Arduino og monterer den til computeren. Når vi skal skrive Arduino-koden, skal vi bruge et program, som følger med Arduino, som hedder Arduino Sketch. Den her Arduino Sketch, der starter vi med at definere nogle konstante til vores, så Arduino ved, hvilken pin LED'en og switchen er. Vi starter med at definere LED-pinnen til at være 11, som var den pin, vi valgte, og vi definerer vores switch-pin til at være 8, som er der, vi satte den i Arduinoen. Bagefter skal vi definere nogle funktioner, som skal indeholde værdien high eller low for vores switch, og dem kalder vi boolean, fordi vi kun skal bruge de her 2 værdier. Vi kalder den last button, og den skal altid starte med at være low. Og så laver vi en boolean, som hedder current button, som
current button, og den skal også være low. Derefter definerer vi det her LED level, som vi skal bruge, når vi skal definere, hvor lang tid den skal være tændt. LED level sætter vi til at være 0. I vores setup fortæller vi vores Arduino, at LED-pinnen er et output, og vores switch-pin er et input. Output. Og vores pin mode, switch pin, input. Yes, sådan der. Så skal vi definere en loop, som gør, at vi undgår kontaktpræl. Altså så Arduino, når vi trykker en gang på kontakten, den så også kun opfatter en gang. Vi kalder den boolean kontaktpræl, og så værdien af, altså boolean last button. Button er med stort. Sådan. Det der skal ske, den her, vi skriver boolean kontaktpræl. Det er så forkert. Det skal være current button. Så det vil sige værdien, altså current button, læser vi digital read. Vi læser, hvad der er blevet trykket på knappen. Switch pin, som er pin 8. Det læser den så, og sætter jeg lige med i current. Så tjekker den så, hvis den her last button, som er det man sender hen til den funktion, last button ikke er lige med current, altså at man har trykket på knappen, så indsætter vi et delay, så det kun bliver opfattet en gang i Arduinoen. Delay. Og så sætter vi den her current lige med digital read, som er det, den læser fra den her switch pin. Sådan der. Og så lukker vi den if, og så skal den så return, den skal give tilbage current, så det var hvad knappen er nu, eller kontakten. Så lukker vi den der. Så kommer vi til vores loop, void loop, og i vores loop, der starter vi med at tjekke til den her current button, lige med kontaktpræl, fordi at last button, så tjekker den, hvad den current er fra den her funktion, boolean kontaktpræl, og hvis last button er lige med low, og current button er lige med high, betyder det, at der er blevet trykket på knappen, og vi skal derfor lægge nogen til i vores pulsbredde, som jeg snakker om i introen. Så LED level lige med LED level plus 75. Den lægger den til sådan. Når vi har den, så kan vi hernede sætte last button lige med current button, fordi at den så kan tjekke at det er last button, så hvis vi trykker igen, så laver den det om. Så skriver vi her, hvis LED level stort er lige med, eller er større end 255, skal vi sætte LED level til at være 0, fordi at Arduino kun kan håndtere op til 255 i en pulsbredde. Lige med 0. Herefter så skriver vi analog write, som er det vi skriver til den port, hvor vi har det her pulsbredde, og der skal vi så skrive LED pin, og det sætter vi til at være LED level, som vi har defineret før. Og det er det. Så skulle den lyse med den pulsbredde, som vi har defineret ud for vores LED level. Hvis vi prøver at verificere den, så skriver den der en fejl. Vi kan så se, at den mangler en semikolon,
Og der kan vi se, efter return current, der mangler vi en. Vi prøver at verificere den igen, og får ingen fejl nu. Så trykker vi upload, og så bliver det uploadet til Arduino. Den skriver upload færdig. Så kan vi afprøve vores lysdiode. Vi trykker, og vi kan se, at der kommer lys, og vi trykker igen, der kommer mere lys. Det kan være lidt svært at se på det her kamera. Vi prøver at gå lidt tættere på med kameraet. Vi trykker igen, og der kommer forskellige lysstyrker. Det er lidt svært at se. Det vil være, at vi prøver fra en anden side. Her kan vi også se. Der er det nemmere at se, at der er de her fire tryk, og så slukker den. 1, 2, 3, og der slukker den så.